Hej alle sammen. Jeg har ventet sindssygt lang tid på det her spil, der hedder The Last Guardian. Jeg tror faktisk, det er sådan 6-7 år, at jeg har ventet på det her spil. Så hvis I vil vide mere om spillet, og om det har været ventetiden værd, så se med i den her video. The Last Guardian er en spirituel efterfølger til spillet Shadow of the Colossus, som er et af de bedst anmeldte spil nogensinde, og også et af mine favoritspil. Jeg elsker det i hvert fald rigtig, rigtig meget, og jeg har glædet mig sygt heftigt til The Last Guardian. Det blev annonceret, tror jeg, tilbage i 2009, og måske endda tidligere, og det har haft mange problemer. Det er blevet udsat, og det er blevet udskudt, og mange har troet på tidspunkter, at det overhovedet ikke kom til at blive til et spil, at det simpelthen blev cancelled. Men nu er det endelig kommet, og har det været ventetiden værd? For mig har det, men spillet kommer ikke til at appellere til alle desværre. Men følg med, for jeg vil prøve at forklare, hvem det her spil henvender sig til, fordi det er et rigtig, rigtig godt spil med visse problemer. Du starter spillet med at vågne op som sådan en lille dreng ved siden af et stort bæst udyr, som hedder Trico. Og du skal ligesom fodre den her dejlige, trikot, store, mærkelige dyr og finde ud af, hvorfor du er havnet i den her situation og hvordan du slipper ud fra det her kæmpe fortress, den her kæmpe by, hvor at der foregår nogle meget mærkelige ting. Og du har brug for trikot, og trikot har brug for dig, fordi du som person kan komme ind meget, meget mindre steder, end for eksempel trikot kan. Og på den her måde, der skal du løse en masse puzzles, og det minder en del om for eksempel Zelda, hvis I har spillet de her spil. Du skal eksempelvis et sted i spillet, der skal du åbne for et lever, hvor du skal svømme ned, fordi du er lille nok til at komme ind, og ligesom pull et lever, så der åbner en dør langt dybt ned under vandet. Og det er kun Trico, der kan svømme dybt nok ned til, at du kan komme derned igennem. Så dig og Trico lærer at arbejde sammen igennem det her spil, og når det fungerer, så fungerer det super, super godt. Og det er noget af et venskab, man får bygget til den her, hvad kan man sige, computerstyrede figur. Og det fungerer rigtig godt, når det fungerer. Der, hvor kæden måske desværre kommer til at hoppe af for mange, det er, at Trico desværre ikke altid gør lige præcis det, man gerne vil have. AI'en, eller den kunstige intelligens, som man kalder det, er ofte sådan lidt spotty, og du skal ofte bruge lidt mere tid, end du egentlig har lyst til, for at forklare Trico, hvad det er, han skal. Ofte er det sådan, at du ved præcis, hvad det er, du skal for at komme videre i det puzzle, du har gang i, men ofte så sidder du fast og skal vente. Og det er også, der er nogle specifikke situationer i spillet, nogle puzzles, hvor jeg havde lyst til at rive håret ud af hovedet, fordi jeg vidste præcis, hvad jeg skulle. Eller at udviklerne har lavet et puzzle, som kræver for meget af Trico's den kunstige intelligens, til at det bliver sjovt overhovedet at lave det her puzzle, hvor jeg tænker, okay, der burde have været en spiltester, der havde forklaret, at det her, det fungerer ikke, gør det her bedre. For problemet er, at de her små situationer gør selve spiloplevelsen til sådan lidt frustrerende til tider, desværre, og jeg tror, der er rigtig mange derude, som, hvis man ikke har nok tålmodighed som spiller, vil prøve at komme til nogle af de her områder og tænke, okay, jeg lægger spillet ned nu, jeg gider ikke spille mere. Og det er super, super, super ærgerligt, fordi det her spil er ellers virkelig, virkelig, virkelig godt. Slutningen, den lidt underspillede historie, forholdet til Trico, er virkelig, virkelig godt. Og historien er ikke sådan overforklaret. Historien er en simpel historie, som man let at forstå. Og spillets slutning er virkelig, virkelig godt skruet sammen. Lad mig bare sige, at jeg tror, det her spil fik mig til at småtude. Der løb måske en lille bjørnedråbe af grået led ned over mine kinder. Bare et par enkelte, eller måske tre gange i løbet af det her spil. Det ramte rigtig hårdt, og lad os sige det på den her måde, at hvis jeg skulle score det her spil sådan rigtigt, så vil jeg sige, at gameplayet desværre har så mange problemer, at vi er nede på sådan en 6,5/7. Men selve spiloplevelsen, selve historien, hvor meget det betyder det her spil, så vil jeg være helt op på en 10'er.
Jeg var virkelig, virkelig fan af det forhold, du skaber til det her dyr igennem den her historie. Hver gang Trico var i problemer, og der blev kastet spyd efter det her dyr, så var jeg helt oppe i det røde felt. Der var eddermame ikke nogen, der skulle røre ved min kæmpe griffin mærkelige dyr. Der var eddermame, der var tæv i luften. Det kan jeg godt love jer for. Og det er altså svært at lave sådan at skabe et forhold til en kunstig figur så vel, altså så godt i et spil, og det beundrer jeg virkelig The Last Guardian for. Og det er en helt unik oplevelse. Noget jeg virkelig godt kan lide ved det her spil, det er at du som spiller virkelig, virkelig ikke kan særlig meget. Der er en masse fjender, og dem kan du kan stort set intet gøre ved dem. Det kan du faktisk ikke. Hvis de tager fat i dig, så er det meget, man prøver febrilsk at komme væk fra dem, og man kan lige slippe ud, hvis man er heldig. Og det er kun Trico, der ligesom kan dræbe de her fjender. Til gengæld er Trico eksempelvis meget bange for sådan et øje, som nogen har på deres skjold, og du bliver nødt til at skubbe det her skjold ned. Så alle de her kampscener, de virker rigtig, rigtig godt, fordi du behøver Trico, og Trico behøver dig, for ellers kan I ikke komme igennem det her spil sammen. Og det her venskab, du ligesom opbygger igennem spillet, det er bare eminent skruet sammen. Og hvis du nogensinde har haft en hund eller en kat eller sådan noget, så tror jeg, det rammer ret hårdt, det her spil. Især slutningen. Men jeg vil ikke fortælle, hvad der sker. Jeg vil ikke fortælle, om det er en god eller en dårlig slutning, eller en bittersød slutning, eller hvad der sker. Det synes jeg, at I skal opleve helt for jer selv. Det her spil, det er... Jeg synes ikke, det er svært at anbefale på den måde. Jeg synes, det er et spil, man skal spille. Men hvis det er det eneste spil, du køber i år, så er det måske ikke det spil, som du skal købe. Det er forholdsvis hurtigt at gennemføre. Og som jeg siger, så er det er lidt ufint omkring kanterne. Men til gengæld er det en rigtig, rigtig, rigtig varm og dejlig historie, der blev fortalt i det her spil. Da jeg sad og sådan fandt ud af, hvad skal jeg fortælle om det her spil, der tænker jeg sådan, at hvis du er meget fan af Call of Duty eksempelvis, så er det lidt ligesom at sammenligne det med en tur på McDonald's. Du ved, hvad du får, og du er sikker på, at du bliver mæt-ish, også selvom du er i et andet land. Så er du sikker på, at når du tager på McDonald's, så får du det samme. Du bliver mæt, det koster alt for meget i forhold til, hvad det er værd, men du får noget mad, og du er sikker på, at du kan lide det. Men du bliver aldrig sådan rigtig tilfreds, vel? The Last Guardian, det er, når du den der enkelte gang lige har lyst til at forkæle dig selv, og du lige har lyst til noget sushi, og du har en hel plade med sushi-stykker, og der er måske lige på... Og nu, du har aldrig smagt det før, så der er lige de der stykker med sushi der, som bare smager af HT. Men de rigtig gode stykker, de er til gengæld også nogle stykker, du kommer til at huske for evigt. Og det var min meget mærkelige allegori og sammenligning med mad, men jeg tror, I forstår det. Det her spil, det er ikke for jer, for alle, men det er en oplevelse, som jeg alligevel håber, der er rigtig, rigtig mange, der tager og prøver, fordi det er et sygt godt spil. Som jeg sagde, så vil jeg nok give gameplayet 6,5 eller 7 ud af 10, og selve historien og spiloplevelsen 10 ud af 10. Så spillet, det kommer til at lande på, det ved jeg ikke, jeg siger 9, fordi det her spil har fortjent 9 styks af mig. Jeg forstår alle anmeldelser, der giver det 7. Det er meget, meget individuelt, hvor meget man kan lide det her spil. Og jo, jeg var også frustreret. Men hvis alle spil bare er en tur på McDonald's, så vil jeg simpelthen kede mig så forfærdeligt meget. Og det her, det er et spil, der absolut ikke er McDonald's. Og det er den værste sammenligning, jeg nogensinde har lavet i en spilanmeldelse. Men jeg håber virkelig, I forstår derude. Så thumbs up for sushi og en også thumbs up for McDonald's, fordi nogle gange så skal man have noget Call of Duty. Så ja, tak fordi I så med på den her lidt anderledes anmeldelse. Jeg fik spillet lidt for sent, jeg ville have haft den her anmeldelse ude allerede i mandags. Og ja, så skal jeg også lige have lavet en eller anden video, hvor jeg ser nærmere på den her. Fordi jeg var så heldig at få en Media Edition, som I nok kender lidt fra kanalen. Nogle gange så er vi så heldige at få dem her. Og den er altså ret fed, så hold øje med kanalen eller min Instagram-profil, og så skriv nede i kommentarerne, om I har spillet enten Ico, Shadow of the Colossus eller The Last Guardian, og om I har glædet jer til det her spil. Som sagt, tusind tak fordi I så med. Ram like-knappen eller den der nye klokke, som man åbenbart skal trykke på. Det giver ingen mening, hvis I vil se vores videoer i hvert fald.
Og så ses vi på en livestream eller noget andet senere. Det kan være, at jeg skal spille det her spil. Hvem ved? Vi ses, og tak fordi I så med. Hej hej. Tusind tak fordi du så med. Husk at efterlade videoen et like, for det hjælper os rigtig meget. Hvis du ikke allerede gør det, så abonner selvfølgelig på kanalen og bliv en spilminister ligesom os andre i dag. Tusind tak fordi du så med. Jeg tror jeg går nu. Ja, jeg er på vej ud af døren nu.